nu for sent igen. Undskyld. Det er okay, gå lige bare ind. Kan du ikke have den første time? Så er du over der. Idioter. Hvor er de andre henne? De er influenza. Hvad skal I egentlig i dag? Skal I vores tog? Hvad skal I der? Vi skal shoppe. Hvad skal du lave? Jeg skal gå hjem og lave lektier. Som sædvanligt har jeg jo lavet mine lektier. Tusind tak. Kældække. Den har vi taget 100 gange. Jeg er ikke kældække. Du er en kældække. Nej, jeg er. Jo, du er. Stop med det der. Hør du nu bare. Jeg er ikke kældække. Du er ikke kældække. Nej. Kældække. Nej. Jo. Nej. Så siger vi det. Skal I se en film i aften? Nej. Nej. Men hej Christian. Hej. Hej. Hvad vil du med mig? Det er ikke dig, jeg vil dræbe. Hvad vil du så? Jeg vil dræbe din ven Anna. Hvor kan du hende fra? Stil ikke så mange spørgsmål, eller dræber jeg. Har du set Christian i dag? Ja. Jeg tror ikke, hvor jeg tager på skole. Du kan lide ham? Nej. Det kan da være, du bliver dræbt. Haha, tror du selv på det? Ja, det kan da godt være. Christian! Christian, hvor er du? Christian, jeg gider altså ikke det her. Kom nu frem. Christian! Christian, kom nu! Christian, helt ærligt. Christian, helt ærligt, kom nu frem. Jeg gider altså ikke det her mere. Kom nu. Christian, kom nu. Jeg gider virkelig ikke. Det er Christians sko. Det må være gået den her vej. Christian. Christian, kom nu frem. Christian, det er altså tarveligt det her. Christian, kom nu frem. Det er vildt koldt. Christian, kom nu. Christian, kom nu. Christian! Christian, kom! Jeg gider ikke vente på dig mere. Kom nu frem. Christian, kom nu frem. Christian, kom nu frem. Christian, helt ærligt, kom nu. Christian, kom nu. Christian, kom så. Christian, kom nu. Jeg gider simpelthen ikke vente på dig mere. Kom nu. Christian, kom nu frem. Slip ham.